det var god rig, der var med. Ja, god rig. Ja, god rig. Fortæl, hvad der er, at vi filmer her. Det er en mega pointer, så man kan bede i den rigtige retning, når man skal bede. Det er bare altid. Yes, det er underholdning. Så? Jeg er på min egen bakke, så. Jeg skal lige se udstyret her. Ja, så skal jeg lige have det her med her. Så er vi klar. Den skal helt sikkert lægges ind på bloggen. Ja, det er så meget blog, det her. I ved det bare ikke. Ej, I bliver så glade, gør I. Nej, vi gør ikke. Så ud til Kasper. Ikke når jeg filmer. For mig gør det. Er det ikke engang en af de gode der? Prøv at se, der er bare rødt, så kører resten lige over. Ej, det er sygt, det her. Og så kommer der bare en flok for højre. Der er ikke noget vigepligt her. Jeg vil lige filme i Hanoi her. Yes, yes. Jeg kan ikke engang smile. Hvad er det? Ja, smil! Vi så på bierbar. Må jeg ikke sætte den her nu? Der er så mange døgner her, det er helt sindssygt. Jeg filmer lige. Cause I'm having a good time, I'm having a good Så blev det stille. Men jeg tager ikke bedre at filme. Skal lige sætte den tilbage? Nej, jeg er helt stille. Jo, jo. Så skulle det måske have været video, hvor der var lidt mere gang i den eller sådan noget. Nej, nej. Det ligner bare, folk der så var... Det er totalt godt stemning, det her. Ja.